Den her tur, jeg kan lige så godt lægge hånden på hjertet, den har jeg skudt i rigtig lang tid. Det er vinter hernede, vi er i begyndelsen af marts, og vi skal bestige det højeste bjerg i Vestaksen her. Det er over 900 meter, det er Bruckberg, og på toppen af dem, der ligger Wolfswarte, som er en granitknude omhyldet af forskellige, alle mulige onde historier. Men når vi er oppe i de højder, så har vi sikkerhedsudstyr med, vi har stave med, og hvis det går rigtig galt, altså det hele med hensyn til sne og sådan noget, så har vi snekæder til skoene simpelthen. Grøjtel hedder de hernede. Mange af vejene er altså rent faktisk spærret dertil, så der er lige en, vi kan gå op af. Og jeg ved jo ikke, hvordan forholdene er, men vi får se på det. Skal I med? Tror jeg nok, I skal. Det ser da meget godt ud. Det er tilforladeligt med sne. Jeg kan ikke forestille mig, at det bliver vildt slemt. Der er en gang i solen, og det har der været et stykke tid, så vi er oppe i 700 meters højde. Vi skal op i over 900 meter, og vi skal gå ved siden af det, der hedder Oderteig. Og jeg skal lige vise jer en ting herovre. Vi er lige landet på P-pladsen, og der er sådan en fin kort herovre. Det kan vi lige kigge på. Kom med en gang her. Prøv at se her en gang. Det der, det er Oderteig, og det er den der store kunstige sø, jeg også kan fortælle rigtig meget om. Der kommer vi til, at vi er her, så kommer vi simpelthen til at gå af siden op til den her, og så går vi den vej her. Det her, det røde, det er løjper. Der kommer vi altså til at gå af en skiløjpe simpelthen. Så går vi herop, så går vi den vej rundt her, derop til, og så går vi op til Wolfswarte. Og den her stigning her, det er altså... Det er den, jeg godt kan frygte lidt, men altså jeg har prøvet den for et halvt år siden, og der var den altså slem. Der var meget smeltevand og sådan noget, og lad os se, om der ikke er endnu der. Så går vi tilbage igen simpelthen, og så tager vi den anden vej rundt om Oderteig der, og tilbage igen. Og det er sådan cirka 11,5 km, vi kommer til at gå. Vejret er fantastisk, og ja, jeg kan ikke ønske mig mere. Jeg skulle simpelthen have de der kæder på til skoene, fordi det er jo en skiløjpe, der nu er ved at smelte, ikke? Så den er jo virkelig glat sine steder, blevet ren is. Og der er det altså, jeg har ikke prøvet at gå med sådan nogle her før, men jeg kan mærke, at de er virkelig godt fodfæstet. Og nu går vi så den første del af ruten op ad store brede veje her, op til langs Oderteig. Se nu her. Se nu her.
Vi får den at se Oderteig meget, meget flottere på tilbageturen. Der får man virkelig søblik og kommer til at gå af sådan nogle specielle trapperoer i sådan noget højmose. Men Oderteig her blev bygget for mere end 300 år siden som kunstig sø. Og det gjorde minearbejderne fra Sankt Andreasberg, byen, der ligger her man skal lige over et par bjergpas, så ligger den lige over på den anden side. De havde sølvmine, og de skulle bruge vand til de store maskiner, til malmknuserne. Og den her, den byggede de simpelthen, og det var et ingeniørmæssigt bedrift, kan man sige. Den står knivskarp den dag i dag, og så bruger man den som ferskvandsreservoir. Men dengang, der kunne den altså holde maskinerne kørende i 3 måneder, hvis det havde været tør periode. Og så det er altså mineindustri igen, kulturlandskab, vi er vidne til her. Og den var, fra den blev bygget der i starten af 1700-tallet, og næsten 200 år var det den største kunstige sø i Tyskland, og vi får rigtig nyt den, når vi er på tilbagetur, som sagt. Den gik. Volkswagen 3 kilometer, og så om 1,5 kilometer kommer vi til at gå på det her væltkulturerbe, Klausthaler, Flutgraben. Og det er også sådan nogle render, de har gravet simpelthen for at lede vandet den rigtige vej. Lyngen står, ja altså, hvis man var i højsommeren, ikke? Men hold da op. Høj lyng, det må man sige, der er her. Og så er landskabet jo altså udpræget barkbilleangrebet. Altså træerne går ud, ikke? Som de gør store dele af Harzen, og i særdeleshed rundt om Brokken.
Så er den der. 1 kilometer opad. Nyder det. Altså på vej opad, ikke mod den her. Der sad en fyr dernede, og han, jeg kunne godt se, at han havde strømperne af og vred dem og sådan noget. Jeg tænkte, det var nok okay, hvad nu det for noget, jeg hilste på ham. Men det er klart, fordi at man går op af den her smeltevandsflod faktisk. Og nogle steder, der er det jo is, og jeg var ude og gå på noget, og så knagede det, ikke? Og hvis der er jo mere end 10-20 cm nede under der, så får man jo en sok. Så man skal jo op og på sådan en lille sidesti, hvis man kan det. Det er ikke hele vejen, der er det. Så det er bare sådan en gang knuder. I kan se, hvordan det ser ud nu her. Den fortsætter så i 500 meter mere heroppe, ikke? Men altså på vej mod Voldsvarde, man siger, at man stadig kan høre hylende fra de ulve, der blev dræbt heroppe. Voldsvarden, altså det handler om, at fra gamle dage, der kæmpede man jo mod ulven, fordi den tog ens, man så det som et skadedyr, det gør man jo egentlig stadigvæk, tog ens bytte, så man lagde mading ud for at få dem samlet, og noget af det forgiftede man simpelthen. Og så red man og skød dem, eller også så gjorde man det, man simpelthen lavede deciderede fælder, hvor man kom kvaser og kviste henover, og så faldt de ned, og så kunne man ordne dem dernede. Men altså rigtig mange fortællinger er der om den her Voldsvarde, og når vi ser den, så kan I godt forstå det. Den er meget, meget markant, og 913 meter oppe med udsyn til hele Harzen, står jeg ser i hvert fald Vest- og Nordharzen. Det der er med Voldsvarde, det er jo, at den også optræder i alt mulig sagn og mystik. Det er her, der sker underlige ting, og det var her, at der var varulve. Det var sådan, at nogle af jægerne, når de skød en ulv, så blev det til et menneske, og de gik rundt heroppe på Voldsvarde, og man kan møde dem endnu, og der er alt muligt. Og så er der den fortælling om, at fanden, altså djævlen selv, han ville have en trone og regere hele Harzen fra. Og det skulle være heroppe på den her granitknude, for den er så fantastisk. Så han byggede en granitknude deroppe, men pludselig så lød klokkerne inden fra Goslar, og så blev han så vred, og så smed han det hele. Og det, vi kan se i dag, det er resterne deraf. Voldsvarde.
høre ulvene? Kan I høre ulvene hyle? Voldsvarde. Så var helt det, man lov at være. Det er så sent gang her. Sådan der. Man kan godt se det. Man kan lige se det. Sådan. Sikken udsigt deroppe fra. Og vejret er jo strålende, og den var jo isfri. Altså, der lå lidt, men der var jo ikke sådan, som der er på stien, jeg går af nu her. Rigtig meget is. De der grødel er altså blevet rost af flere. Mindst 2 har sagt, smart, det er en god investering, den der. Det er jo pigge på 12 mm, der ligger der nede under, der er spændt på nede under mine sko simpelthen. Så det er virkelig en, man står fast med. Men nu er det, jeg skal undgå den der berømte sok, når nu jeg går ned af den her smeltevandsflod nærmest, så ikke jeg dumper i på et tidspunkt. Ja. Yeah. Så går der turen nedad. Og så skal vi venstre om Oderteig, og det kan I glæde jer til. Det er en rigtig, rigtig smuk sø her. Lige akkurat noget af det her, der ikke er så godt. Man ikke ved, hvor dybt det er. Nøj, applaus i de brønde der. Nøj, applaus. Se, vandet løber ned under. Ja.
militæret, der larmer. Og masser af kampfly i luften. NATO larmer. Så kom vi ned til, næsten til Oderteig. Den ligger lige herude, men først så skal vi gå igennem sådan noget, kan man sige, beskyttet område. Vi kan se, der er sådan lagt sådan en trapperoer, så man kan gå på dem. Og det er simpelthen for at beskytte naturen. Det er også sådan, at der for eksempel her findes en masse interessant flora. For eksempel en kødædende plante. Ja, det er rigtigt. Så bare hold nælderne fra for jer selv. Ellers så siger det snap. Ja. Men nu mangler vi bare 2,5 kilometer i strålende solskin, og så skal vi altså ned og se den her fantastiske sø, Oderteig. Hvad siger I så? 7 meter dyb. Og frossen om vinteren, skriver de. Jeg kan godt se, at den er ikke så frossen mere. Og så heroppe for enden, derude, der er dæmningen. Lavet af granitblokke og ler, der var klinet, og den holdt i 300 år. Og så står vi her så ved dæmningen. Og man kan se, at der er sådan nogle målesten her, der står, så man kan se vandstanden. Og jeg har ladet mig læse til, at når den bliver for høj, så kommer der sådan et enormt flot vandfald, der løber over. Og det løber så over i en kanal, så man kan se lige herhenne. Vi kan da gå hen til den. Ja, gå hen til den. Her der er der sådan en kanal, vandet bliver lidt
lidt ud af, så prøv engang at se, ikke? Og nu kan man jo se, at der ikke er for meget. Der er slet ikke nogen vand i. Så altså, fantastisk. Fantastisk sted. 10,5 kilometer, 200 meter opad og 200 meter nedad. Og den går for at være mellem. Men den, jeg vil sige, den var på grænsen til at være svær med de der sne og is og glatte ting. Og fra nu af, så vil jeg gå med grødel. Sådan ser de ud, og nu skal man ikke bare ordne sko, nu skal man også ordne grødel. Men som sagt, mindst to på vejen nikkede anerkendende og sagde ord til mig om, at godt, det er en god investering og ser spændende ud og sådan noget, fordi jeg har bare stået sikkert hele vejen igennem. Wow, men jeg kan ikke glæde mig, jeg kan ikke vente med til at komme ud og skovle sne derhjemme. Med grødel på. Ja, det var vandremand for den her gang. Jeg synes faktisk, den var hård. Den der Wolfsrate, den trækker lidt ud med den der opstigning og udsigten og det hele og sådan noget, ikke? Så jeg tror, jeg sover godt. Hey, hver tur er et eventyr. Tak fordi du så med, ikke? Og vi ses. Hej.